Frede Hansen, agent i Spøj og Skæmt. I'm rising in jokes and jokes and jokes, yes. You want a cigarette? Oh, let me help you. Here. Nej, nej, nej. Hemmelig agent. Vi er på sporet af en forbryderorganisation under ledelse af en vis Dr. Pax. Tids mest kyniske og hensynsløse forbrydere. Det lyder farligt. Det er farligt. Hohoho, pas nu lidt på. Take it easy, bitte. Sig mig, hvad går jobbet ud på sådan? Vi skal opspore og tilintetgøre Dr. Pax og hans organisation. Nej, nej. Nu brænder lokummet. Hvad nu? Idiot. Hvad? Hvad? Hvad nu? Ja, hvad nu? Det kan sgu ikke noget, du glor på mig. Det er dig, der kan fiduserne. Hvad gør man i sådan en situation? Det ved jeg da virkelig ikke, de... Hvad siger du? Kig nu stille, de må have lidt tålmodighed. Tålmodighed? Hold da kæft. Så gør der noget, mand. Jamen, jeg kan da ikke sådan uden videre. Hvad kan du ikke? Hvad fanden er meningen? Det er sgu dig, der har fået mig ind i det her cirkus. Jeg skal være hjem til Odense, så kommer du med alt dit gas om at spille Superman og alt det pisser lort. Når du så kommer til stykke, så er du ikke en skib ved en sjæl. Stille, mand. Hvordan de opfører dem?